Vi skal vide en ting, når vi på en aften som denne vælger at uddele Kjeld Gudmann-prisen, så er det fordi, vi vælger at udgive den til musikken. Og vi giver den til en kollega, som frembringer musikken, og vi hylder en musiker, der har sat sit personlige præg på dansk rock'n'roll. Thank you.
Whiskey Hay.